Jeg har selvfølgelig om mekanisk energi, og den lavede mig. Så først så vil jeg gerne starte med at snakke lidt om, hvad er mekanisk energi. Og mekanisk energi består af to forskellige former for energi. Vi har selvfølgelig potentiel energi, og så har vi kinetisk energi. Og potentiel energi, det er energi, der sådan er gemt i objektets position eller tilstand. Den mest normale form, det vil være sådan tyngdepotentiale. Og som man kan se på illustrationen, som er med her der kigger man øverst, der har vi, at der er en bold oppe på toppen af en bakke, og her har den potentiel energi, fordi den vil kunne skabe kinetisk energi, hvis den sådan begynder at trille ned ad bakken. Og formen for potentiel energi, det er masse gange højde gange tyngdeacceleration, altså tyngdekraften. Og så har vi kinetisk energi, som er energien, når et objekt bevæger sig. Og det vil sige, jo hurtigere objektet bevæger sig, jo mere energi har den. Og formen, vi har illustrationen hernede, hvor bolden er trillet ned ad bakken, og den bevæger sig nu. Derfor har den skabt kinetisk energi. Og formen for kinetisk energi, det er en halv masse gange meter i sekundet. Det vil sige, jo mere masse du har, jo mere energi har du, og på den anden side, jo hurtigere du har, jo mere energi har du. Eller jo hurtigere du er. Og mekanisk energi, det er altså de her to, mixet sammen, plusset sammen. Og så har vi selvfølgelig mit forsøg. Og forsøget gik ud på at undersøge mekanisk energi via sådan to bolde. Og vi valgte en plastikbold og en golfbold. Og det der sker er, at man dropper en bold på en video, indtil den ikke hopper mere, og så indsætter man det i Logger Pro. Og så kan Logger Pro analysere forskellige energityper ud fra videoen. Og så til sidst så indsætter man en graf over boldens gang og energien, den udleder gennem videoen. Og så har jeg selvfølgelig lavet to grafer, en med golfbolden og en med plastikbolden. Og den øverste, der har vi plastikbolden. Der kan man se, at den producerer ikke virkelig meget energi, fordi at den ikke hopper så meget. Og så har vi nederst, der har vi golfbolden, den hopper meget, fordi der er meget energi. Og hvis vi kigger lidt nærmere på de her to grafer, så kan man godt se, at der er et sammenhæng mellem, når der er mest potentiel energi, så er der ingen kinetisk energi. Det vil sige, at bolden har mistet den daværende kinetiske energi og sådan står i luften. På den anden side, der er kinetisk energi størst lige inden den rammer jorden, fordi at den har mest momentum, der er den mest fart på. Og derudover kan man se, at plastikbolden kun hopper 4-5 gange, mens golfbolden hopper helt op til 9-10 gange. Og det der kan skyldes, at de to boldes evne til at beholde energien i sig. Altså plastikbolden, den mister meget hurtigt energien, fordi plastikbolden er blød, den er større, og den skaber mere friktion, når den rammer jorden i forhold til golfbolden. Golfbolden er hårdere, og derfor har den mindre areal, som udleder friktion, og derfor er den også lavet af en slags gummi. Det vil sige, at den er rigtig god til at holde energien i sig. Og friktionen skaber selvfølgelig også det der termisk energi, men det var ikke det forsøget handlede om. Det var alt, jeg havde. Så ja.